Det vi skal se her er en division af en flerledet størrelse med et tal. Man dividerer en flerledet størrelse ved at dividere hvert led med tallet. Vi har her størrelse a plus b, som vi dividerer med c. Ifølge vores regel skal vi altså dividere samtlige led i parentesen med c. Husk nu, at et divisionstegn betyder det samme som en brøkstreg. Derfor kan vi omskrive størrelsen til en brøk. Vi kan nu omskrive brøken igen som a over c plus b over c. Lad os kigge på et taleksempel. Vi har her 2 plus 3 divideret med 4. Ifølge vores regel skal vi altså dividere hvert led i parentesen med 4. Vi får nu 2 over 4 plus 3 over 4. Vi kan nemt skrive de to brøker på fælles brøkstreg, da de har en fællesnævner. Vi får således 5 over 4, som vi kan forkorte til 1/4.